Transportsektoren har været opdelt i to kulturer, bilkulturen og togkulturen, og de taler ikke med hinanden. Derfor er der brug for, at nogen tænker midt imellem og kombinerer det bedste fra begge verdener i et nyt system. Og det er det, som RUF går ud på. Noget af det vigtigste er, at når man kører i en RUF oppe på en skinne koblet sammen med andre køretøjer af samme art, så kan man reducere energiforbruget meget kraftigt, og det vil sige, CO2-udledningen bliver meget lille, og hvis man forsyner fra vindmøllestrøm, så bliver den potentielt lige med 0. Vi løser også det problem, som elbiler har med batterierne, fordi vi behøver kun meget små batterier for at komme de få kilometer, det tager at køre hen til skinnesystemet. Og da batterier altid vil være et problem, uanset hvor gode de bliver i fremtiden, så er det et meget vigtigt aspekt. Når RUF'en er oppe på skinnen, så kan den genoplade sine små batterier, og det vil sige, det problem folk har med en elbil, at de skal finde en stikkontakt om aftenen og lade den op, det har RUF'en ikke. Man kan gøre det, men man behøver ikke at gøre det. Vi kan forsyne fra solenergi, der kan sættes solceller på siden af skinnen. Vi kan forsynes fra vindmølleenergi, sådan at RUF kan blive et rigtigt bæredygtigt transportsystem. Vi slipper for køproblemerne, fordi når man kører automatisk, det vil sige styret af en computer på en skinne hen over de sædvanlige veje, så opstår der ikke køer, sådan som der gør på vejene. Og det vil sige, en af de største frustrationer i trafikken i dag, den bliver elimineret. Når man er oppe på skinnen, så kan man også betragte RUF'en som et rullende kontor. Det vil sige, i stedet for at sidde på en motorvej og klamre sig til rattet, og det er man jo nødt til, fordi der kan ske noget hele tiden, så har man her mulighed for at logge sig på nettet. Internettet ligger direkte i skinnen, der er en højhastighedsforbindelse. Man kan starte med at arbejde lige så snart man efter et par kilometer fra sit hjem er oppe på skinnen, så tjener man penge, i stedet for de andre, der sidder nede på motorvejen, de spilder tiden og taber penge. RUF er et meget støjfrit system, fordi de hjul, der bærer køretøjerne op på skinnen, kan være glatte hjul, som ikke laver ret meget hjulstøj. Og halvdelen af støjen er ydermere dæmpet, sådan at den halvdel, der går ind imod skinnen, den bliver dæmpet fuldstændig væk. Så RUF er et meget støjsvagt system. RUF kører på batterier, og det vil sige, at de skal have en rækkevidde på mindst 50 km for at kunne bruges sammen med et skinnenet. Men skal man i sommerhuset, som ligger 100 km væk, så kan man ikke umiddelbart komme det. Men da RUF kan forsynes med en hybridenhed, som kan kobles op i den spalte, der er tom, når man ikke er på skinnen, så kan man med den køre ind på enhver benzinstation og tanke op og køre videre, ligesom vi er vant til med en almindelig bil. Så dermed løser vi rækkeviddeproblemet. RUF kan starte som kollektiv trafik, for det er meget vanskeligt at komme i gang med systemet som individuel trafik, fordi politikerne tør ikke investere i et skinnesystem, før folk har købt køretøjerne, og folk køber ikke køretøjerne, før der er et skinnesystem, de kan bruge. Men med kollektiv trafik, der kan man få det i gang, sådan at skinnesystemet bliver etableret til elektriske busser, som også er tog, og dermed er systemet i gang. Der kan man så tilbyde dør-til-dør kollektiv trafik, det vil sige, direktøren i Nordsjælland kan blive hentet ved sin villa, bragt via systemet direkte til sit kontor, hvor han så ikke skal spekulere på parkering, men kan stige direkte ud af den elektriske bus og gå hen til sit kontor et par få meter. Vi kan også genindføre sporvognene, men uden at lægge skinner i vejene, fordi RUF kan køre på batterier ind i den indre by, det vil sige uden ledninger, uden skinner i vejen, støjfri, uden forurening. Den har alt det gode ved sporvognen, men har ikke det dårlige. RUF-systemet er meget billigt, fordi der skal ikke nivelleres, når man lægger en skinne. Der skal blot bores nogle huller i jorden og sættes nogle master og lægges nogle skinneelementer på. RUF-systemet er modulært, ligesom et Lego-system, og derfor kan det fremstilles på en fabrik i masseproduktion, og dermed kommer prisen rigtig langt ned. Det er også hurtigt at anlægge det på den måde, sådan at hvis man for eksempel skulle lægge en linje til Ringsted, så kan man i den tid, det tager at lægge en jernbane, der kan man nå at udvikle RUF-systemet, og så i en ganske kort periode bygge systemet til Ringsted, sådan at man ikke behøver at bygge en meget kostbar jernbane. Man kan nøjes med
en RUF-bane, der koster cirka det halve, 4 milliarder mod 8 milliarder, og så kan man aflaste jernbanen til persontransport, sådan at der ikke er behov for en ny jernbane. Når først RUF-teknologien er udviklet, så kan den eksporteres. Jeg har været i Indien og forhandlet med myndighederne om en 100 km bane i Calcutta. Jeg har solgt alle rettigheder til RUF i Indien til et stort finansieringsselskab. De vil meget gerne bygge det, myndighederne vil meget gerne have det, og det vil give en licensindtægt til Danmark på 900 millioner kroner bare for det første projekt. Det eneste, de insisterer på, det er at se det køre i Danmark først. Der er patent på RUF-systemet, dels det helt centrale patent, som omhandler drivsystemet og den måde, det er skruet sammen på. Det er simpel teknologi, men på en ny måde kombineret, sådan at det får nogle meget hensigtsmæssige egenskaber. Det er meget vigtigt at have patent på den slags ting. Jeg har ydermere en række idéer, som kan patenteres, men som jeg foreløbig holder hemmelige, indtil der er penge til at følge patenterne op. Vi har bygget en testbane ude i Ballerup på Ingeniørhøjskolen ved hjælp af penge, som kom i Svend Augens tid fra Energistyrelsen og Miljøstyrelsen og Undervisningsministeriet og Kulturministeriet. Mogens Balslev, rådgivende ingeniør, har doneret en masse penge til at få det her op at stå. Sponsorer som MCC, Bravida og andre har doneret penge til det. EU har støttet, en amerikansk fond har støttet, så alt i alt har vi kunnet etablere en testbane, sådan at vi kan nu sige, at RUF principielt er afprøvet. Hvorfor er det nødvendigt med et RUF-system? Det vil jeg prøve at komme ind på. RUF kan blive utrolig attraktivt, sådan at det virkelig bliver noget, der kan matche bilen og noget, som alle vil drømme om at have, fordi det har nogle helt særlige egenskaber, som bliver mere og mere nødvendige efterhånden, som problemerne tårner sig op. Et af problemerne er, at udviklingslandene, Kina, Indien, de vil have biler, ligesom vi andre. Og det vil sige, at i 2050 vil der være 3 milliarder biler i verden. Det vil sige 4 gange så mange som nu. Det siger IMF, som er en pålidelig kilde i den her sammenhæng. Og det er rigtig mange, og det vil sige, at alle de problemer, der er med biler i dag, de vokser 4 gange. Vi ved, at olien har en peak på et tidspunkt. Nogen siger, at den allerede har været der. Det var i hvert fald ikke længe, før den kommer. Og det giver et enormt pres på transportsektoren. Og det vil sige, at man skal flytte over til noget andet end olie og benzin. Vi ved også, at klimaeffekterne gør, at i stedet for at udvikle sig, som det plejer, så er vi nødt til at reducere CO2 med en faktor 4. Og sammen med, at der kommer 4 gange flere biler, så er det altså 16 ganges reduktion fra bilerne, vi taler om. Og det gør, at bilen, som vi kender den, har ikke nogen fremtid. Der er mere perspektiv i at køre en slags biler op på en skinne, sådan at folk, der sidder nede i køerne, de vil overveje næste gang, de køber en bil, så er det måske en bil af den her type, de køber i stedet for en almindelig bil. Og det gør, at vi kan se fremtiden lyst i møde og sidde i RUF-bilen, mens vi kører langt, tage en lur, læse avis, vi kan arbejde, vi kan tjene penge. Det er et langt mere attraktivt trafiksystem. Og jeg mener godt, man kan sige, at det er genialt.